Hej alle sammen, til den her video er det to valentinslykkes, fordi over i Amerika og her i Danmark, der er den 14. februar rigtig snart. Og den 14. februar, det er valentinsdag. Og jeg har haft idéer i hovedet rigtig lang tid, så nu synes jeg, at jeg skulle få dem udlevet eller gjort til virkelighed. Og det er jeg sidder med lige nu. Det er i hvert fald et af lyksene. Så ja. Hvis du vil se med, så bliv ved med at se. Så hvis vi ikke kan lide de her outfits og looks, skriv gerne look, der er dit favorit. Nede i kommentaren, så tjekker jeg det super meget. Og så må I have det fantastisk, indtil vi ses igen. Hej! Okay, til hver eneste make-up look, der sætter jeg sådan set mit hår og ben. Jeg tager helt for, at det kommer væk fra mit ansigt. Så ja, det starter bare lige med at gøre her fra starten af. Så her fra starten ligger jeg en rigtig flot lyserød, som er fra min hot makeup palette, som jeg lige så lige før. Og den ligger du bare over hele øjenlåget. Så ligger jeg en lidt mere peachy pink på det inderste af øjenlåget. Så bruger jeg lidt mere pink og ligger i klubbelinjen for at give det lidt dybde, det her look. Så highlighter jeg i øjenkrogen for at åbne mit øje mere op, og det gør jeg bare med den aller lyseste farve i min hot makeup palette. Og nu er vi kommet til min favoritpart, hvor vi skal blende alting sammen, og det kommer til at ligne et rigtigt øjenlook. Jeg beklager for det første lige rigtig meget lyset, men det var aften, da jeg filmede det her sådan eftermiddag, så det blev hurtigt mørkt. Men nu skal vi til håret, og det her er en meget simpel og meget girly, som det også skal passe til. Hårfrisyrer ting. Og den er meget nem at lave. Så hvis du bare starter med at redde alt dit hår rigtig godt igennem, så du kan have nogle filtre eller andre ting, der skulle irritere dit hår. Så sådan her ser jeg ud med helt naturligt flat hår. Ja. Så nu skal du bruge nogle hårnåle, fordi det eneste hårredskab, vi skal bruge, det er hårnåle. Og du kan selvfølgelig holde på frisyren med noget hårlak, men da jeg skulle lave flere frisyrer på den her dag, så gjorde jeg ikke lige det. Men det du gør, det er, at du tager noget af dit pandehår. Du tager en lille tot først. Så snor du den lige et par gange. Tager du noget mere hår og snor med. Så det er lidt ligesom en fransk flætning, hvor du bare snor i stedet for. Og det fortsætter du med, indtil du synes, du har en perfekt, ja, snoring. Og så sætter du det hele fast med hårnåle. Og sådan gør du også i den anden side. Gør det i begge sider, så er du sådan set færdig. Og ja, I får resultatet at se nu. Så nu er det tid til dit perfekte girly outfit, og jeg har mit bud på det perfekte girly outfit lige her.
Så her ser I hele outfittet og min crop sweater med de her meget fine pinke hjerter. Den er fra H&M. Mit skateskirt, som bare er sort, det er også fra H&M, og mine tights er også fra H&M. Og mine støvler, som bare er mine vinterstøvler generelt, det er bare fra Sixsmith. Og her ser I resultatet af øjenmakeupen, og ja. Jeg kan super godt lide den, og den passer super godt til det her outfit. Den her crop sweater passer perfekt til valentinsdagen, når der er hjerter på. Og det er blevet min nye yndlings sweater-trøje. Og jeg har selvfølgelig også forberedt et look til dig, der ikke så godt kan lide pink og bare vil have det simpelt og være afslappet. Så her kommer det. Men jeg starter bare med at lægge den her meget fine, lyse, hvidligt gullige farve, som I lige så kort lige før. Og jeg lægger den over hele øjenlåget, da det ser pænest ud. Og så tager jeg den her meget, meget flotte isblå, lysblå farve fra min Hot Makeup palette og lægger i dobbelinjen og i det yderste af mit øjenlåg. Og det fortsætter bare med indtil jeg synes, den lysblå farve er intens til de, jeg gerne vil have den. Vi er nu igen kommet til min favoritpart, hvor alt skal blende sammen og kommer til at ligne, ja, I ved nok, det pæneste nogensinde. Og så putter jeg min Rimmel London Scandal Eyes i den pinke på, på min øjenvipper, for det er min yndlingsmascara, og du kan vælge, hvad du nu har lyst til. But anyway, så put bare mascara på nu. Det er steppet, hvor du skal gøre det. Nu er det læbetid, og jeg bruger den her fra Collection 2000, som bare er i nummer 7, Crystal Gloss. Som jeg har købt i Bilka, og den er helt vildt flot og meget, meget naturlig, og giver bare en lille shine til den løber. Så nu er det hård tid, og ja, det her det er som sagt meget, meget simpelt, da det er det simple outfit, vi er i gang med. Og du starter bare med at redde alt dit hår igennem, som det alle andre hairstyles, eller hvad du kan kalde det. Så det er den her hårstyling, så bare bruge hårlæsikker og en hårbørste. Og her skal du bare hælde dit hår nedad, og dit hoved nedad. Fordi vi skal have en meget, meget høj sidehestehale, og ja, bare samle det hele i en hestehale. Og så sætter du bare håret fast, og ja, gør det med en hårelastik, og lukker til, så den kommer til at sidde så sideagtigt og højt som muligt, så kan I se det. Og så bruger du bare den elastik, du nu godt kunne tænke dig. Som matcher lidt dit tøj, og her tager jeg en blå kjole på, så en blå hul, så vil være ligesom passende. Og så er du færdig, og nu er det outfit-tid!
Og jeg sagde det jo var simpelt, så derfor er det meget, meget simpelt og består egentlig bare af en blå, fin strikket kjole fra H&M, nogle tights fra H&M og mine lange, sorte støvler, som jeg kommer nærmere ind på lige om lidt. Her ser I så mine lange, sorte støvler, som er fra Mary B, og det var dem, jeg fik på fødselsdagsgave, og de er bare super, super flotte og passer super godt til det her outfit. By the way, jeg beklager lige de rådne planter i baggrunden, men dem har jeg faktisk lige optaget nu. Det var så alt, jeg havde for den her video, og jeg håber selvfølgelig, I nød den. Og I må have det fantastisk, til vi ses igen. Hej hej!